Så er det der. Højre klikker man, og der kan jeg se, der var 0,7 pæd. Der var 4, der var lidt over 1 pæd. Altså 2600, det er 0,26. Og det her, det er 2,1. Og skal man klikke, der er 2,4. Men normalt der åbner jeg ikke. Se, der var lidt mere af den her. Der var 0,9 og 0,2. Så siger der 1,1 pæd. Og der var 0,4. Og der er ikke så meget 0,2, men jeg synes, det er ret ærgerligt, det mister man gør. Så tømmer ikke loop på den måde her. Gør man lidt hurtigere. Men er jeg lige... Jo, der var jeg lige nået ikke lige at sætte, fordi jeg er så ærgerlig at miste mit loot. Men der er 14, det kan gå op af penge, men det er 0,7. Men der var meget mere end anden. Og der er ikke så meget der. Men kommer jeg over 50, og der er net, det er ikke noget værd. Og nogle gange er der slet ikke noget i her. Men der var ikke rigtig noget større det her, men det er også nogle små dyr. Men lad os køre videre. Jeg sidder med min højre hånd og er gået leds, altså fra min skulder, og nu mister jeg næsten kontrollen over bilen her. Og der bliver også mørkt i spillet her, men heroppe, det er min egen kone, jeg har sat op. Og det er spillet, så det er nogle missioner, jeg er på. Jeg har faktisk den der Argonav mission. Vi stopper igen og tager et par stykker der. Men det er ikke lige skide genialt at stoppe, fordi alle dem jeg har kørt igennem, de kommer altså også efter mig. Men jeg mener jeg har den der Armax Argonav her. Jeg skal dræbe 500 af dem her. Så vi står på 87 500. Og går nu op på 88, men det gør man en højre klik, og man, så tømmer man det ud. Man skyder den. Altså dør jeg også, så mister jeg så også min loot. Så men nu er der ikke så mange, der er mange nu, men jeg går lige lidt væk fra den her bil her. Og fordi jeg optager på video nu der. Men normalt højre klikker man lige over det, og tømmer du. Sur, der mister sin loot. Okay, man kan få sådan en loot-pille, der virker en time, som der autotømmer looten. Og nu er jeg løbet tør for ammunition. Noget møg. Jamen, jeg har simpelthen... det er derfor, jeg har flere skæbne. Jeg har den her granatholder her. Men den skader alle. Nu ser man tømmer lige loot her. Men den skader på alle, der er i nærheden. Altså på hele gruppen der. Og lige undtagen, ja, der er 4. Det sidste skade bliver fordelt ud på 4. Og jeg har 400, det var de der 50 pæde ammunition. Næsten alle samtidig der. Men den er ikke super kraftig den her, men den kan godt ordne dem. Men større dyr kan den ikke. Og jeg er løbet tør for BLP ammunition til kuglet. Der er laser-ammunition, men jeg kan ikke lige huske, om jeg har en laser-riffle, der er lidt kraftigere. Det har jeg altså ikke.